Ja, så er jeg kommet afsted. Det er midt i december måned. Og efter en periode med rigtig koldt vejr og frostvejr og sne og sådan noget, så har vi egentlig fået nogle dage her med noget mildere vejr. Sådan en dejlig sydvestenvind, der bringer noget lun luft med. Og det plejer at være rigtig fint fiskevejr nu her på den her årstid i Limfjorden. Jeg har sat en sådan 14 grams inline salty på. I dag har jeg prøvet at sætte sådan en helt umalet version på. Den kan man købe til cirka det halve af, hvad de malede versioner koster. Men den er fint sølvfarvet, og hvis man kniver øjnene lidt sammen, så kunne man jo sagtens tro, at det var en lille brisling, som smager godt. Så er der fisk. Ej, fedt. Jeg er faktisk for nylig blevet klar over, at det ikke er ligegyldigt, hvordan man opbevarer sin vader og sit fisketøj mellem turene. Jeg har jo altid fået at vide, at man skulle huske at hænge sin vader op, når man kom hjem. Og det har jeg altid gjort. Altid. Men jeg har gjort den fejl, at jeg har hængt dem op ude i sådan et kombineret cykelskur, redskabsskur, vi har, som absolut ikke opvarmet, så det er godt fugtigt nu her hele vinteren igennem. Og jeg har da godt lagt mærke til indvendigt i min fiskejagt, der er kommet sådan nogle små mugpletter sådan rundt omkring. Og det er der også i nogle af mine vaders faktisk. Det tænker jeg bare, det er der ikke nok af ved. Det betyder nok ikke noget. Men et par af mine vaders blev utæt. Jeg gik over til åndbare vaders for, jeg ved ikke hvad, 6-7 år siden måske. Fordi det gjorde alle mine fiskekammerater. Det var bare det bedste. Så det tænkte jeg, det vil jeg da også. Jeg har simpelthen haft et værre hyre med at holde dem tæt. Jeg tror, det højeste, jeg har haft fund, bare har været, det er 1,5 år. Det er dem, der har holdt længst. Og der er nogle af dem, der har holdt kortere under et år. Nu her sidste gang havde investeret i et par lidt dyre simsvaders, faktisk. Og de blev så også utæt efter 1,5 år højst. Og dem fik jeg så sendt ind. Fordi jeg tænkte, at det må da være en garantisag. Men den besked, jeg fik fra sims, det var så, at jamen, de kunne se, at der var mugpletter inde i dem. Så garantien dækkede ikke, fordi de havde været opbevaret forkert. Og i øvrigt så sådan nogle mugpletter opløser limen i den tape, der sidder indvendigt på syningerne i vadersen. Det anede jeg jo ikke. Og det er nok det, der har været galt med alle mine vaders. Tænker jeg næsten. Fordi jeg plejer altså at passe godt på mine ting. Så det, jeg er begyndt på nu, det er simpelthen at tage vadersene med ind i huset. Så de kan hænge og tørre godt ind i varmen. Og jeg håber virkelig, det hjælper. Fordi jeg var simpelthen på nippet til at droppe det der mundbare vaders og sige, så køber jeg simpelthen bare nogle af de gode gamle PVC-vaders igen. Fordi de koster ikke alverden, og de virker da også. Men nu får vi lige se, om det i virkeligheden er det, der har været galt hele tiden. At jeg har opbevaret vaders og fiskejakke i sådan et udendørsrum. Uden varme.
Det siger jeg ment som et tip til alle jer, der måtte være interesseret. Dejlig vejr i dag. Det er ikke så varmt, som det kunne være. Jeg tror, det er 4 grader varmt. Så jeg har stadigvæk godt med tøj på og hue på. Men solen, den kommer sådan igennem disen. Og det er faktisk dejligt vejr. Og vinden er sådan lidt til jævn fra sydvest. Den kommer sådan lidt på langs af kysten her. Giver nogle gode rifler på vandet. Nej, der var en fisk. Den fik jeg ikke lige sat krogen ordentligt i. Jo. Det kunne da egentlig godt have været den fornuftige største der. Jeg tror, den var mindst 40. Kunne det godt have været 45 også, efter hvad jeg lige så. Ej, det var da godt nok utroligt. Den huggede godt nok langt ind. Det var jeg ikke lige forberedt på, at de skulle hugge så langt ind. Nå, men så er den da interessant for dem, den her rå salty. Det var da utroligt langt, den hugget ind. Fedt. Nu er igen lige halvanden stanglængde ud. To stanglængder måske. Nå. Jamen så er der fisk. Når der er en, så er der sikkert også flere. Det gætter jeg på. Jeps. Der er der sgu fisk. Den hugger der længere ud. Der er åbenbart fisk her. Hvad er nu det for noget, det her? Er det noget med noget størrelse på? Nej, det er det ikke. Det er det vist ikke. Ej, hvor er det fedt. Nå, men der er ingen grund til lige at flytte sig herfra, så. Stille vej. Jamen. 36 cm fisk, tror jeg. Nå, men jeg bliver lige. Altså, når de både hugger langt ind og langt ud, så må det da tyde på, at der er en stor flok lige her. Det kunne selvfølgelig også være en, der er fulgt med langt derudfra, den der huggede langt ind, men jeg så nu ikke nogen bule efter blinket. Men
Øj, der var en efter en. Ej. Helt ind, mand. Øj. Det er så fisk, jeg. Lige før jeg skal gå væk fra vandkanten, så jeg kan fiske effektivt helt ind til kanten. Så fik jeg lige skiftet blink. Jeg har sat sådan en grønning her på. Sådan en 12 grams grønning. Den har jeg haft rigtig fin succes med. I de foregående vintre. Sådan en grøn en og så en hvid en. Sådan en skift mellem dem. Det har bare givet fisk. Yep, så er der fisk. Nå, det er fisk. Godt nok. En bitte sprællerøg, men den var der da. Fedt nok, så vil de også have den grønne her da. Dejligt. Det er en vild en. En vild sø en. Ah, du er fri. Det er godt. Fedt nok. Så bliver det en ny dag. Nye muligheder. Jeg var jo i går på fisketur på et af mine favoritspots her i Limfjorden, som ligger øst for Åresund. Det jeg fandt ud af, det var, tror jeg nok jeg fandt ud af i hvert fald, det var, at vandet er faktisk så koldt, så ørerne de er ikke aktive. Det, der skulle til i går, det var egentlig, at solen var lidt frem. Så vandet sådan tæt på land, det blev varmt lidt op. Og det gjorde, at fisken blev sådan lige aktiv i en periode. Det er utroligt lidt, der skal til. Når det ligger lige på vippen. Åbenbart. Og det, jeg så fandt ud af, det var, at at vandtemperaturen her vest for Åresund, ude i det, der hedder Nissum Bredning, her er vandtemperaturen lidt højere. Måske bare en grad eller to.
Og det kan godt være, at det er bare det, der skal til, for at stadigvæk er gang i fisken her. Men nu må vi jo se. Jeg fisker på en kyststrækning, hvor der er en del vandløb, der løber ud. Det vil sige, at der er mange fredningszoner. Og man skal virkelig sætte sig ind i, hvor de fredningszoner er, og hvor man må fiske. Især nu her om vinteren, hvor der også er vinterfredning på en del af dem. Så det har jeg selvfølgelig sat mig ind i for længe siden. Det er faktisk også et af mine favoritspots. Jeg kommer til nu her om lidt. Lige nu går jeg i en fredningszone fra udløbet af den, der hedder Surkær Bæk. Men den kommer jeg ud af lige her om 100 meter, 200 meter måske. Og så må jeg fiske et godt stykke deromme af vestpå. Det var en flot krabbeskål, der lå der. Stor krabbe der er her. Så lige nu her i Limfjorden, der er vandtemperaturen åbenbart det store emne, eller det store problem. Fordi som jeg kan se, så er vandtemperaturen mellem 0 og 2 grader øst for Øresund. Og man siger jo normalt, at havørnen skal have 4 grader eller derovre for at blive aktiv. Så det er jo lidt under den kritiske grænse. Må man sige. Herude i Nissum Bredning er vandtemperaturen så lidt højere, fordi at som det er lige nu med vind fra vest, så løber der vand fra Vesterhavet og ind i fjorden, og vandet i Vesterhavet er jo slet ikke kølet ned på samme måde som ind i fjorden. Så det er lunt i forhold til. Så her kan jeg i hvert fald begynde at fiske. Jeg skal nok kunne lade fiske her, sådan det blæser lidt. Nu fisker jeg videre med den grønne 12 gram sort, jeg endte med at bruge i går. Jeg har bare ladet mit grej ligge i bilen. Taget det som det var. Nu må vi lige se. Det kan godt være, jeg skal have en 14 grams på måske for at kunne styre den i det vind her. Men det må vi lige se. Den 14 grams inline, jeg brugte i går til at starte med. Den her rå, umalede version af Salty. Den var da rigtig god. Den var de godt interesseret i. Så længe der var gang i fisken. Så. Ja. Ja, den her grønne, den har jeg nu også haft god succes med tidligere. Den plejer de også gerne at vide. Vi siger goddag til. Ja, en lille kaffepause. Nu har jeg fået den her rå gennemløbssorti på igen. Det ser faktisk rigtig godt ud. Spørgsmålet er, om det er åndssvæt at købe dem i farvet i det hele taget. Fordi det her, det er i hvert fald den naturlige farve, den ser faktisk rigtig giftig ud. Nu må vi se. Det er en dejlig lun vinterdag. Der var en sel her. Meget tæt ved land faktisk. Derhen. Nu ser vi, om den kommer op igen. Der. Hold kæft, den har været langt inde, mand. Okay. Den har da været oppe på land nærmest. Vi ser, om den kommer op igen. Der kom den lige op igen med ryggen.
Spørgsmålet er med en sel eller med en odder. Jeg tror faktisk, det er en odder, det her. Det tror jeg faktisk, det er. Og jeg tror, den er kommet fra land, og så ned over stranden, og så ude i vandet. Jeg er ret sikker på, at det er en odder. Og det kan da måske godt forklare, at der ikke er nogen fisk her. Vi er sådan en odder, det er jo sådan en bor her. Så det er sikkert ikke særlig sjovt at være fisk lige. Altså, hvis det er noget, så del med en stor øde. Men den opfører sig ikke ligesom en sel, synes jeg. Sel ligger ikke sådan og ruller i overfladen sådan hele tiden på den måde. Der. Der er den igen. Ej, det ligner altså hovedet af en sel, det der. Jeg tror, det er en odder, men det er godt nok en stor odder. Ah ja. Stikker den lige hovedet op igen, der. Åh, det er en odder, det der. Dem er jeg faktisk ikke så vild med sådan nogle odder, der. De, der bliver nogle aggressive satan, der. Det er... Og de er hurtige i vandet, de er også hurtige på land, så... Fanden skal man lige slippe væk fra sådan en, hvis den ser så sur for en. Der var et eller andet, der lige stod for blinket der. Om det var bunden, eller om det var en fisk, det kan jeg ikke lige afgøre, men det virkede meget som en fisk. Det gjorde det. Jo, der var sgu en liv lige der. Der har været en fisk. Og så er der en fisk. Den var faktisk også temmelig langt inde. Kom igen. Sjovt nok, at... Også her har jeg simpelthen fornemmelse af, at der er bare fisk. Men de er... De er bare ikke rigtig... De er bare ikke rigtig aktive. Så har jeg da oplevet det, men... Jeg tror, jeg lige skifter blink til... Og stadigvæk en 14 grams gennemløbssort, men jeg tror lige, at sætte den her lysegrønne en på, jeg har. Det kan godt være, at de skal have sådan lidt en provokationsfarve for at gå til bidet. Prøv lige. Nu har jeg skiftet til sådan en samme blink, bare med lysegrøn ryg. Nu må vi se, om det er noget, der kan lukke fisken lidt bedre til at til at knalde på. Og kunne vælge sjovt. Jeg tror lige, jeg ligger nogle barkasse ind langs kysten her, fordi
Den huggede ikke ret langt ud, den her. Og det virker som om, der er sådan en god stenbund her et stykke ud, og så er der sandbund længere ud. Så god stenbund og et, med et lækkert badekar her langs med kysten er her. Så det er godt. Prøv at fiske der, hvor man ved, fisken er. Eller hvor man tror, fisken er i hvert fald. Og så vil jeg lige prøve at gøre det samme den anden vej. Fordi hvis jeg nu kunne... Den fisk, jeg mærkede der, den tror jeg ikke er skræmt og blinket. For den mærkede ikke, at krom og farlig. Det tror jeg ikke på. Så hvis jeg nu kan tage den fra en anden vinkel, sådan den ikke har samme oplevelse igen, men en anden oplevelse. Ja, hvad det er for noget, der kommer forbi der. Så er det samtidig, at man har en ekstra chance for at få dem til at hugge. Det tror jeg lige at prøve. Jeg vil sikre den retning der. Nu ved jeg altså, at der er en fisk i området, sikkert. Og sådan set, hvis den ikke reagerer på den her lysegrønne her, så skifter jeg igen. Så skifter jeg til en hvid. Fordi hvid er jo sådan den traditionelle koldvandsfarve. Og det har også virket for mig en del gange, faktisk. Det må jeg sige. Ingen reaktion. Så får du den hvide her. 12 grams solti. Ja, før viser sig at være rigtig godt vinterblink til koldt vand. Den ville ikke rigtig mere, den fisk der. Den var der godt nok ikke meget krudt i. Den kunne bare lige mande sig op til at lige slå til bænket og følge langsomt efter. Og så var det udsolgt. Ja. Der er sgu ikke meget krudt i dem i det kolde vand her. Nå, jeg må jo desværre konstatere, at indtil videre, så er der ikke nogen grund til at tro, at den ene grad, eller hvor meget det er, vand, der varmer herude i Nissum Bredning, at det er noget, der gør den store forskel med ørens aktivitetsniveau. Det kan godt være, at det i stedet for er solskin, man skal være opmærksom på. Snart solen skinner, så skal man ud. Man skal bare være der, fordi det er der, at vandet lige bliver varmt lidt op, hvor bunden er mørk og hvor det er lavt. Der kan ørerne stå, og så kan der komme gang i dem. Så er det, jeg oplevede i starten i går. I dag er solen ikke skinnet her, og det er i øvrigt en... Hvis solen skinner her, så skinner den om bagved fremmerne der, når den står så lavt, som den gør lige nu. Så det der med at lade solen varme vandet op, det fungerer ikke om vinteren her. Den rigtige. Åh, der var sgu da en ørn med. Ej, der var en bitte ørn med en. Den huggede ikke, fordi jeg havde skidt på. Det var da irriterende. Nå. Kan de andet end at følge med i dag? Den var delt med ret stor, men den var der. Den var der da. Ja, ja. Lad os se, om vi kan få et kast uden at få skidt på. Det kunne da godt være, at vi kunne lukke den til noget.
Det var der interesseret i vinter. Det tyder jo på, at fiskene bare ikke er sultne, når vandet er så koldt. Godt ved, de er lidt nysgerrige, men de er ikke sultne. En efter igen. En lille bitte en. Det kan godt være den samme måske. Det er sådan en lille 20-25 cm fisk nærmest. Kun, tror jeg. Nå. De vil gerne følge efter, men de vil bare ikke hugge. Nå, men der er der fisk. Der er fisk. De er bare slet ikke sultne. De er lidt nysgerrige, men ikke sultne. Ja, så løb GoPro'en tør for strøm. Og i samme kast, der havde jeg delt med en fisk. Sådan lige 15 meter ud her. Hukkede og viste sig i overfladen og røg af igen. Jeg fik den heller ikke kort oven. Det er jo meget symptomatisk i dag, synes jeg, at de viser interesse. Men de hukker ikke ordentligt. Enten følger de bare efter, eller så slår de til blinket. Den her er sikkert også bare slået til blinket, og så lige hang fast, hængt fast med, på ydersiden af munden, så lige kort øjeblik. Lige her. Nu har jeg fået nyt batteri i GoPro'en. Så må vi se. Om vi kan få noget action med. Der er der godt noget krepel. Det er heller ikke... Jeg ved ikke, jeg har en god kroningsprocent for tiden. Jeg sviner noget med fiskene, synes jeg. Men altså, hvis de ikke hugger ordentligt, så er det dem også svært at sætte krogen i munden på dem. Altså, nu tror jeg nu nok, at den blev skræmt, den her. Fordi den mærker trækket fra linen i hvert fald. Ja, der har der været et action, trods alt. Selvom jeg ikke kan få fiskene med en, så har jeg oplevet nogle ting undervejs i dag. Og jeg er ikke helt færdig endnu. Jeg skal gerne have knækket koden til de øret her. Mit bedste bud nu, det er simpelthen at være der, når solen skinner. Fordi det her pjatteri, som jeg har gået og lavet i dag, det kommer man ingen vej med. Selvom fiskene er her, så jeg kan ikke få dem med op. Nå, stig med lidt. Det var en god eftermiddag. Dejligt vejr, og trods alt lidt oplevelse med hjem. Nå, men en ting er i hvert fald helt sikkert, at jeg skal holde øje med det der vandtemperaturkort. Nu her de næste dage over jul. Jeg håber virkelig, at vi får temperaturen bare lige 2-3 grader op i Limfjorden. Det vil være rigtig godt. Vi fik jo en ordentlig vintersvirper her 1. december med sne og frostvejr og det hele. Og det er altså
Det her Limfjorden er åbenbart så stor og så fladvandet, så det virker lynhurtigt med hensyn til at køle vandet ned. Nå, jeg tror, så er I kassen mere, så er det vist det.